Ja, og Thomas Hansvold, som vi jo kender fra talrige optrædener på dansk grund, hvor han jo har bokset det meste karrieren. Det er selvsagt herren med de mange maleriske tatoveringer på kroppen. Thomas Hansvold, 30 kampe, 25 sejre, blot 8 af dem på knockout. Juan Pablo Hernandez, kubaner, der bokser på tysk licens. Hoppet af i Tyskland for et par år siden i forbindelse med en turnering i Halle. Under noget dramatiske omstændigheder, kubaneren her til venstre. Han havde ikke meddelt noget som helst til sin familie, og da han så stod i Halle og havde bokset sin kamp, så gik han ud og ringede hjem til Cuba, til sin mor og sin søster. Og så sagde han, jeg er bange for, at I ikke kommer til at se mig mere på kubansk grund i hvert fald. Jeg bliver i Tyskland. Og han håber at blive til et virkelig verdensnavn. 10 kampe, 10 sejre han har haft indtil videre, altså ubesejret, 5 af dem på knockout. Og som den opmærksomme boksekyndige ser vil observere, så er det to højrefodsboksere. Vi har op mod hinanden her. Lidt af et sjældent syn. Hansvold blev ramt et par gange inden det her allerede, og brød sig simpelthen ikke om forestillingen, og jeg tror, han har fået nok og bliver dernede. Farvel og tak til Thomas Hansvold. Det var unægteligt noget af en kort affære. Ja, Pablo Hernandez her ser nærmest beklagende og undskyldende ud. Han har endda været med ved de olympiske lege. Han er i øvrigt tidligere junior verdensmester. Og denne her kamp var altså i cruiservægt, og her får vi afgørelsen igen. Højre hånden ind, og så et løst venstresving fra Hernandez. Jeg er som ikke engang sikker på, at det rammer særlig godt. Men Hansvold mod den 22-årige havde ikke rigtig lyst til at prøve ret meget mere. Hansvold, 10 år ældre, skal vi ikke slå fast, at nordmanden med 30 kampe i den professionelle karriere, 25 sejre og 8 knockout, 3 nederlag og 2 uafgjorte, at hans karriere er formentlig på synger på sidste vers. I oktober, ja, der mødte Hansvold, der mødte han Johnny Jensen i Parken, og den kamp endte uafgjort. Han har også i sin tid, Hansvold Normanden, haft et par glimrende kampe mod Ole Clemensen. Tabte den første på diskvalifikation, men i 2001 i en kamp om VBA's interkontinental titel, ja, der var Hansvold rent faktisk i stand til at knockout-besejre den ellers meget hårdslående nordmand Ole Clemensen. Men der er langt fra at være norsk topprofessionel bokser og har været med på dansk grund i det meste af sin professionelle karriere. Oftest som forkæmper, decideret forkæmper, og så til at komme op mod et kommende verdensnavn som Juan Pablo Hernandez. Kampen her, den var ellers sat til 8 omgange, men Hansvold, han havde åbenbart en aftale, han skulle nå inden, så jeg synes nærmest, han lagde sig ned frivillig her, da han havde fået et par dask på kinden. Meine sehr verehrten Damen und Herren, und hier das offizielle Urteil. Ringrichter Josef Temmel aus Wien zählte Thomas Hansvold nach 2 Minuten 23 der ersten Runde aus.
Und damit Sieger durch K.O. und weiter unbesiegt aus dem Sauerlandstall, Juan Pablo Hernández. 2 minutter og 22 sekunder gik der i første omgang, og Hernández uplettede rekordliste, hedder 11 kampe, 11 sejre.